Are you ready to meet your maker? Nej, du skal ikke skyde mig, mand. Og jeg løber op på bakken heroppe, okay? Ja. Vi ved ikke, hvor højt area blast eller sådan noget er jo. Nej. Det kan også bare være, at det er en god troll, og man skal bruge en bil. Og det her, det må... det må være god nok range, det her, ikke? Stop. I kan alle sammen se mig. Ja, lad mig lige tage binoculars, 2 sek. Are you ready? Ja. Ready? Ja. Fuck you, Loke! Nej. Dude! En er død. What? Hvorfor skød du mig? What? Dude, vi skulle have testet fucking... Dude. Dude, fuck you!